Hej alle sammen, velkommen til endnu en video på min YouTube-kanal. Det her bliver en video omkring 4 simple steps til et mere effektivt sabbatår, som har hjulpet mig rigtig meget, men også rigtig mange andre, jeg har snakket omkring med det her omkring. Så 4 simple steps omkring rutiner, vaner, der kan gøre dit sabbatår mere effektivt og nemmere ligesom at gøre effektivt. Så lad os hoppe ind i det. Til at starte med, så har vi træning. Og træning, det er jo der er jo rigtig mange former for træning, og i det her tilfælde, så mener jeg egentlig bare styrketræning, og det kan også godt være alle mulige andre slags træningsarter, men det, som jeg har haft mest succes med, og det jeg også arbejder med, det er jo styrketræning, så bodybuilding. Så bygge en disciplin op omkring ligesom at køre en plan, og så uden undskyldninger. Og hvordan er det så, vi slipper for at skulle lave undskyldninger for os selv? Fordi det er en del sværere, end hvad man lige tænker. Og for mig så kører den jo selvfølgelig bare på autopilot. Men det her, det er altså noget, jeg gør med klienter også, sådan så det kommer til at føles nemmere. Ligesom at lade være med at lave de her undskyldninger for sig selv, sådan så det hele kører lidt mere naturligt. Prøv helt oprigtigt, som jeg også har skrevet her. Tag sko på som det første. Det her med at skabe noget disciplin, det behøver ikke altid at være hard work, Nogle gange kan det også godt være små steps, som ligesom fører til målet i sidste ende. Så i stedet for at tænke, jeg skal være oppe i fitten og træne bryst lige om lidt, så tænk, jeg skal have sko på. Derefter, når du har fået skoene på, så tænk, jeg skal åbne døren. Eller måske lige tage en taske med først, det kunne være en rigtig god idé. Og så åbne døren. Derefter tænk, nu går jeg en tur. Og derefter, så kan det være, at du står nede i fitten, og så kan det hele lige så godt betale sig bare at komme til at træne. Og så er der måske gået 10 minutter, og du har taget det step by step, og så er det altså blevet en del nemmere at gøre håndgribeligt for dig selv, at kunne holde dig til den her vane omkring at stå nede i centret, og så tage sig sammen. Fordi vi skal tage os sammen alle sammen, men hvordan kan vi gøre det sådan mest komfortabelt og enkelt og nemmest at kunne tage os sammen. Så igen, tænk et skridt ad gangen, i stedet for at tænke stå nede i centret fysisk som det eneste, så bare endemålet. Det kan være en sindssygt effektiv idé, og det er også det, jeg oplever med klienter. Det her med at dele dem op i tasks, altså dele dem op i opgaver, i stedet for at sige 1 opgave, så sige 5 opgaver. Del det lidt op, og så, og så prøv at se, om det virker. Udover det, så vil det tage mig 2 minutter. Det her, det har ikke kun noget med træning at gøre heller. Den her kan du bruge fucking over det hele. Vil det her tage mig 2 minutter at gøre, ved du hvad, så gør jeg det. Eller over 2 minutter. Det vil det typisk ikke. For eksempel, hvis du skal rydde op på dit værelse. Alt muligt, som hedder, at hvis det kun vil tage dig 2 minutter, så bare gør det. 2 minutter er ingen tid i løbet af dagen, og 2 minutter er ikke noget, der kommer til at være afgørende for din tid i løbet af dagen. Men det gør det, hvis du bruger 2 minutter, som så ender med at blive 10 minutter på Reels hele tiden. Så vil det tage mig under 2 minutter at gøre det her, så gør det. Det er det samme med at få sko på. Det er rigtig hurtigt, så del dem op i etaper. Så vil det tage mig under 2 minutter at gøre det her, så fucking få det gjort. Fordi det kommer altså til at gavne dig sindssygt meget mere, end du lige tænker, den her regel. Det gør det meget mere overskueligt. Anden ting, som jeg synes har været sindssygt vigtigt, det er det her med arbejde. Om du får et 9-to-5 arbejde, 9-to-5 arbejde, eller om du springer ud i noget selvstændigt, som jeg har gjort, så kan det her sådan set bruges. Det her med at arbejde røven ud af bukserne. Tag så mange vagter, du har mulighed for, hvis du vælger at køre, hvis du ikke vælger at springe ud i noget selvstændigt. Og så lær dig selv at kende i de her arbejdslivsrammer, fordi du har altså lige gået igennem 1 år, eller 3 år faktisk, 2 til 3 år, kommer alt på, om du har taget en HF, der er rigtig mange uddannelser, en HF, STX, en EUX, kan man også tage, sådan en tog jeg på handelsskolen, og alle mulige andre uddannelser. Men 2 til 3 år har du nok gået på en uddannelse og tænkt, det her det er hårdt, det gider jeg ikke, fordi sådan havde jeg det i hvert fald. Der er selvfølgelig også nogen, der synes, det er mega fedt. Men de samme slags rammer, hvor det har været acceptabelt at møde rimelig slasket op. Det her med at kunne give dig 100% til, at dit fremtidige jeg faktisk kan stå på din arbejdsplads og være anstændig forberedt, og ligesom kunne, bare møde op med selvtillid og være forberedt til det, du skal over for de mennesker, du ligesom skal gøre noget for. Fordi det er ikke ligegyldigt, hvordan vi møder op til ting. Det er vigtigt at være forberedt, det er vigtigt at have det ordentlige tøj på, og det er vigtigt at se ordentligt ud og have sat håret og dufte godt. Det var noget, jeg godt kunne have taget lære til, og det kan jeg godt have taget til mig noget mere, da jeg havde et helt normalt job, hvilket er mega, mega fint at have. Jeg passede børn,
Altså helt oprigtigt, det der med at se anstændig ud og gøre sine ting imens, det kommer til at gøre en kæmpe forskel for, hvordan folk ser på dig, og hvordan folk respekterer dig. Så lad være med at negligere det. Det er ikke fordi, det skal betyde det hele, og din personlighed er ligegyldig, men det handler altså også omkring, hvordan du ser ud, og hvordan du ligesom udstiller dig selv over for mennesker. Fordi vi alle sammen kigger på en person, hvis han er anstændig, og tænker, okay, han må vide et eller andet. Det er bare det der udstrålingen. Det betyder stadigvæk noget. Det betyder ikke alting, men det betyder bestemt noget. Og så begynder at udforske de her perspektiver fra dine kollegaer. Og det var noget, jeg ville ønske, at jeg gjorde mere. Jeg gjorde det med nogle par kollegaer, da jeg arbejdede. Og ikke laver det, jeg laver nu, personlig træner. Men det der med at se andre perspektiver fra folk, der har været i arbejdslivet i rigtig mange år. Spørg ind til, hvad de har gjort, da de var unge, og hvordan de kom igennem deres sabbatår, for eksempel. Eller også bare sådan fortiden. Altså det er mega, mega spændende at få forskellige perspektiver fra folk, hvor du har mulighed for det. I stedet for bare at rende rundt med Jens og Ole, der er dine klassekammerater i 3 år i streg. Det bliver meget det samme, og der har du altså mulighed her for at lære dem at kende, og så også lære dig selv at kende under et arbejdsmiljø. Kæmpe forskel, det kan give. Og så også i forhold til, hvordan er du mest effektiv. Lær dig selv, hvordan du er mest effektiv. Hvornår på døgnet du er mest effektiv, hvis du er selvstændig, men også bare, hvis du møder op på et arbejde. Hvordan arbejder du bedst? Hvordan får du gjort mest i løbet af dagen? For eksempel fra min side af, så er det at lave en to-do i løbet af dagen. Der kan jeg se, okay, hvad skal jeg have krydset af i dag? Og det giver en motivator for, at det står fysisk på et stykke papir, og jeg har chancen for at krydse den her af, og ligesom kunne visualisere en opgave for mig, i stedet for bare at gå over og tænke den, fordi at man glemmer opgaver op i hovedet, men man kommer altså også til at gøre det mere motiverende at få krydset den af, når det ligger på et stykke papir. Så det er noget, jeg har gjort rigtig, rigtig meget brug af. Og helt seriøst, det er altså også noget, I kan gøre brug af. Nu kan jeg lige finde den. Altså, en grim håndskrift, jeg har snakket om den et par gange, men det her, det kan ændre liv, tror jeg på. En grim håndskrift, og så bare få krydset hele skidtet af i forhold til, hvad du skal i løbet af dagen. Det er altså nøglen til rigtig, rigtig meget hårdt arbejde i løbet af dagen. Den tredje ting er kosten. Kosten har jeg faktisk ikke snakket så meget om. Jeg har begyndt at lave flere videoer omkring det på mine Reels, fordi jeg synes, det er gode videoformater, man kan få ud af det. Men i forhold til kosten, ikke 70-20-reglen, 80-20-reglen er en rigtig god regel. Fordi du er kommet fra, igen, gym, hvor du måske har spist rigtig, rigtig klamt. Du ved, jeg har i hvert fald spist rigtig klamt på gym. Rigtig meget vant til at være ude med folk og måske drikke noget alkohol, og så komme hjem, og så tage den nemme løsning hver gang. En durum, en char, whatever. Jeg ved, I kan relatere til det, fordi jeg har rigtig mange følgere, som er på den her alder. Man kommer hjem, og så er det bare den nemme løsning. Noget rigtig, rigtig tørt, whatever. Altså noget junk food af en art. Og det ender man bare med at spise rigtig meget af. Så det her med at køre 80-20, så 80 sunde procent, 80% sunde fødevarer, og så 20% junk, altså kategoriseret usunde fødevarer. Det kan altså være en rigtig god idé i forhold til ikke at overeat i den her junk. Der er også nogen, der synes, at man ikke burde spise junk overhovedet, grundet en masse kostråd, som folk giver, fordi de har hørt for meget USA, TikTok. Så du kan sagtens flette junk food ind i din kost. Det skal bare gøres rigtigt. Og så vil det altså også give dig en anden slags energi i forhold til det her med, at du har spist ulækker mad, måske 7 dage i ugen, hver dag, da du gik på gym. Så kom tilbage i rutiner, eller kom ind i rutiner for første gang i nogle år. Sådan var det i hvert fald for mig selv. Og så venter til at måske spise det samme hver dag, og så køre igennem den her kostplan, eller i hvert fald kostrutine i forhold til 80-20-reglen. 80 sunde fødevarer, 20 usunde fødevarer. Og så giv dig selv plads til at over tid gøre det normalt for dig at spise på den her måde. Det kommer til at give dig så meget mere energi i forhold til, da du bare spiser klamt på et tidspunkt. Og så selvfølgelig i forhold til bodybuilding, som jeg jo selv laver, ram nu dine makroer. Det kan altså være en sindssygt god idé i forhold til det her med at skulle være præcis på et punkt. Man kan sagtens køre 80-20, ja, gør det. Jeg gør det selv for det meste.
Men det her at kunne ramme makroerne ud fra 80-20-reglen er altså den bedste idé. Det der med faktisk at kunne ramme nogle bestemte makroer og være så præcis med noget, kan bygge en disciplin i forhold til at ramme perfekt hver gang, hver dag. Helt oprigtigt, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige sådan ud over det. Det er perfekt. Et lille tool at lære dig selv. Fordi det kommer ikke til kun at være det, du bliver god til. Det kommer til at smitte på andre ting også. Fordi det der med at være præcis med noget, der betyder noget over for dig, i forhold til at bygge nogle store muskler, det er sådan en rigtig, rigtig, rigtig god idé. Det er ikke fordi, at du skal ramme dine makroer hver evig eneste dag, og hvis du ikke gør det, så bygger du ikke muskelmasse. Det er ikke det, jeg prøver at sige. Men i forhold til disciplinen omkring at være præcis, så det er altså rigtig, rigtig, rigtig smart. Og så kommer vi til den sidste. Venner og mennesker generelt. Jeg har lært rigtig meget af specifikt den her, og jeg har snakket om det på den video, der kom ud af Raw Talks for nogle dage siden, omkring det her med at finde ro i, at alle mennesker ikke kommer til at passe sammen og være soulmates, om det er en kæreste, der er din soulmate, eller om det er din kommende gode kammerat. Det her med at finde ro i, at alle kommer ikke til at synes om dig, lige så meget som du synes om dig selv. Du skal synes om dig selv, du skal lære, at det er dig, der kommer først. Det er dine mål, der står i første række i forhold til alle andres for dig. Det skal det være. Du skal prioritere dig selv højere end alle andre. Og hvis du synes, at det lød for meget, så skal du nok ikke være her. Fordi at det er virkelig vigtigt at huske på sig selv igennem hele ens liv. Du bliver nødt til at sætte dig selv foran andre. Så i forhold til det her med at lære nye mennesker, find ro i, at alle ikke passer sammen. Og det er okay, at folk ikke synes om dig. Det kan spare dig selv for en masse dårlig fornemmelse både i maven, men også op i hovedet. Det der med at kunne hvile lidt mere i sig selv omkring, at det er sgu okay, at alle ikke synes, at jeg er specielt likeable hele tiden. Jeg er bare mig selv, og det kommer jeg til at være for evigt. Og så må I sgu synes, at jeg er nice, eller ikke synes, at jeg er nice. Men jeg kommer til at være en god version af mig selv, og være det bedste, jeg kan overhovedet overfor samtlige mennesker. Nej! Så ja, det er sindssygt vigtigt. Så find ro i, at alle ikke passer sammen, og det er okay, at folk ikke kan lide dig, eller synes, du er fucking nice hele tiden. Men selvfølgelig vil jeg stadigvæk holde fast i, at der skal være få mennesker, som du ligesom tager ind til dig, som ligesom kan udfordre dig og inspirere dig, og ligesom lære dig en masse ting igennem deres adfærd, men også hvordan du er, når du er sammen med dem. Det her med at snakke sammen, og ligesom, bare sådan få folk til ligesom at kunne gavne dig på en masse punkter. Få folk til at kunne flytte dig. Fordi at forskellige perspektiver, som jeg også snakker omkring i forhold til arbejdsforholdene, kan bare gøre en kæmpe, kæmpe stor forskel. Så led efter ny information hele tiden i forskellige slags mennesker. Nogle mennesker, du måske ikke har snakket sammen med før. Nogle typer, som du ikke anede, du ville kunne komme til at kunne lide. Det kan altså gøre en kæmpe stor forskel. Og det er det, der har gjort den største forskel for mig, når jeg skal finde venner. Prøv at tænke lidt mere i forhold til sådan, hvordan kan det her gavne mig, og parret med, hvem synes jeg er fucking nice i forhold til de ting, jeg laver lige nu. Fordi hvis det er, at man har fælles interesser, så gør det altså det hele meget, meget nemmere. Og så synes jeg jo, at det gør en kæmpe stor forskel, hvis det handler om noget selvudvikling, noget træning, eller bare det her med, at vi faktisk er gode mennesker, praktiserende i en masse ting, som vi alle sammen kan deles omkring. Så igen, det der med at finde ligesindede, der ligesom kan skubbe dig. Og så at du kan finde dig selv i forhold til at reflektere over ting, som kan skabe den her dominoeffekt. Fordi at det der med at kunne udvikle sig, det er fucking godt. Men at finde ud af, så det her med at udvikle sig, det er fucking godt. Men det her med at finde ud af, hvorfor at man har udviklet sig, det ligesom kan reflektere over det, kan altså give dig en anden slags selvtillid. Det her med at give dig selv plads til at kunne finde ud af, hvorfor det er, at du udvikler dig, er så fucking vigtigt. Fordi det vil bare skabe den her dominoeffekt. Helt oprigtigt. Det her med at prøve at sætte sig ned, skrive ned på et stykke papir, eller bare tale med Gud, eller tale med dig selv omkring, hvorfor er det, at jeg føler, at mit liv er ved at skride ud i en rigtig god retning. Hvorfor det er, at jeg rykker mig.
Det her, det var min video omkring et sindssygt effektivt sabbatår, og 4 ting, jeg synes er vigtigt, når du skal have et rigtig effektivt sabbatår. Jeg håber, at I nød videoen, og at vi ses næste gang. Vi ses!